Ja, så sidder jeg her og skal forklare lidt ved brug af appen Explain Everything. Og det lægger jo et vist pres, kan man sige, på at jeg skal kunne forklare alt. Men jeg har altså importeret et billede, og så skriver jeg lige her et eller andet for at forklare, hvem det er. Vi ser. Sådan der, og det kan jeg så gøre sådan her med. Okay, så står det sådan der. Jeg tror bare, jeg vil gerne have det til at stå der. OK, jeg kan vende det og dreje det sådan her. Nu står det over der, sådan der. Jeg vil også gerne lige have en pil. Tror jeg nok, hvordan var det? Det var vist her. Sådan der. Det der er verdensmanden Bobbe. Okay, og hvis jeg nu synes, at det skal længere frem, så kan jeg bring det to front der. Okay, spændende. Jeg importerede jo et billede fra her, ikke? Fra Box eller noget andet. Jeg kan lige importere et andet billede fra fotorullen. Det finder jeg her, og det er for eksempel noget andet. Hvad skal det være? Sådan her. Der kommer søen ind. Sådan der. Så ham der, han skal for eksempel, ham her, han skal derhen, og så skal jeg lige sørge for, at det her kommer tilbage. Og det gjorde jeg her. Nej, det var pilen. Undo. Det er okay. Godt, spændende. Her kommer tilbage. Bring to back. Sådan der. Det fungerer meget fint, må man bare sige.